Give a hint them. Yeah? Da. Den gider ikke zoome på det her kamera, når man filmer. Er det med vilje, du rejer ind mod, eller er det spooky, der gør det selv? Det er med vilje. Nå, okay. Hvor meget man ikke kan zoome med det her, når man optager? Det kan jeg ikke. Nå, så er det bare mig, der har problemer med det. Jo. En driller han. Så jeg stopper nu, må jeg det? Wow. Det er den her rundt om hånden. Ja. Men, altså han kan godt, men det ser bare sjovt ud, når han gør det. Så. Ja. Det var meningen, jeg skulle optage, ikke også? Var det det? Thank you.
I siger bare til, når jeg skal stoppe med optag. I siger til, når jeg skal stoppe med optag. Nej. Det var bare for sjov.